Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. I dag skal vi spille et spil, hvor vi skal inficere hele verden, og lad os bare komme i gang. Okay, jeg tænker, vi tager Brutal, og vi kalder den det her navn. Så lad os bare starte. Vi starter i Kina. Og så vil jeg ellers bare i gang. Okay. Så nede i hjørnet har vi nogle DNA points, som vi så skal bruge til at gøre sygdom dødelig, og så den smitter nemmere. Og det er godt, for så kan vi få flere mennesker inficeret og dræbt. Okay, 3 DNA points. Det er fint. Den der, så er det bedre. Okay. Så venter vi bare på, at der er et fly eller båd, der sejler ind i landet og tager en inficeret med og sejler videre. Så bliver det bare godt. Okay, så hvornår får vi nogle flere DNA points, vi kan gøre den mere dødelig? 8 inficeret. 2 DNA points, er det nok? Nej, det er de ikke. Så fik vi lige 3 plus 3 DNA points. Der, sådan der. Okay. China 26 inficeret. Vi kan godt inficere nogle af de andre lande. Måske Rusland eller Japan eller USA eller ja, Canada eller hvor vi nu lige kan. Så tænker vi går herind. Ej, det har vi ikke nok råd til endnu. Så tager vi den her. Okay, 75 inficeret, 76. Nu går det hurtigt. Den der kan vi også godt få. Okay. Så hvornår bliver de andre lande også inficeret? Så 8 DNA points. Plus 1. Nu skal det blive mere dødeligt den her. Der er ikke nogen, der er døde endnu. Okay. Hold da op, hvor går det stærkt med at inficere folk nu. Okay, vi har ramt 1000. Lidt mere end 1000 faktisk. Okay, nu går det hurtigt. Okay. Så nu skal vi bare have en masse DNA points og inficere nogle flere lande. Så den kan vi gøre sådan her. Den bliver inficeret hurtigt. Okay, 23.000. Okay, 1 DNA point. Okay.
Okay, 150.000. Åh, vi inficerer et nyt land. Jeg så... Prøv at se. Nu inficerer vi flere lande. Det ikon kommer, så kan vi inficere flere lande. Okay. Men herover. Nej, der er ikke helt nogen, der døde endnu. Vi kan også se det herinde. Herinde. Nå, 6.000 faktisk. Okay, men hvor er det folk, der døde henne? Vi har stadig dræbt 6.000. Okay. Den der. Okay, 21 millioner. Nu går det bare hurtigt. Oh shit. Nu går det eddermame bare stærkt med, at der kommer, at det bliver inficeret ting. Okay. Så vi kan godt tænke os nogle flere DNA points. Okay, prøv at se. Når der kommer sådan en rød, eller sådan nogle røde fly, eller både, så er det fordi, de inficerer lande. Så er det fordi, der er en sygdom ombord. Og der er syge, og når der er syge, og når personer med ombord, så bliver det land også inficeret. Okay, så nu I vil se evolver vores sygdom til at blive meget bedre end før. Der kommer en til rådbåd. Der kommer også fly. Okay, 34. Videre. Pine. Okay. Okay. Kina har lukket deres havne. Nej, deres lufthavn, og det er lidt irriterende. Til gengæld er det ligegyldigt, fordi hvis du stadig er inficeret, dør du stadig. Så det er jo rimelig ligegyldigt. Bedst er bare, at de ikke starter på kuren. Okay, så 19% af verden er inficeret, og 241.000 døde af den. Så det går godt lige nu. Okay, vi spiller lige det hele lidt op, så det hele går noget hurtigere. Okay. Så går det hele hurtigt, vi får hurtigt DNA points. Okay. Nej. Kuren er ved at blive lavet. Men kuren den må ikke blive færdig. Den kur der må bare ikke blive færdig. Hvis den bliver færdig, så har vi tabt. Og vi gider ikke tabe. Okay. Så inficerer vi sgu hele verden.
Det er dem, der vi gerne vil have. Okay. Så nu inficerer vi sgu bare lige hele verden. Det skal vi lige have. Tager vi den der. Okay, så nu skal I bare opgradere den her sygdom her. Sådan her. Så rigtig sådan her. Så vi når at vinde først. Så det er sygdom, der har magten. Okay. Ja, okay. Nej. Okay. Det er sgu ikke så godt, fordi den der kur der, den er snart blevet lavet. Nej, den bliver lavet. Så har vi det ikke så godt. Og så har vi tabt. Vi vil jo helst gerne vinde. Og den sygdom her. Og den kur, der bliver lavet, så har vi tabt. Nej, den skal ikke være complete. Under vi har tabt. Nej, vi har tabt. Nej, vi har tabt. 6.000 tilbage. 3.000. Nej, vi har tabt. Nå, det var så også alt for den her video. Farvel. Og husk lige at subscribe.